kaldt nogen hen, sådan så der kan dækkes op. Men vi må ikke stå på flade fødder. De to første mål, der står vi simpelthen bare hænger på flade fødder. Hey. Følg med. Hold jer i gang. Vær klar. Vi må ikke stå stille på noget tidspunkt. Vi prøver i stedet for nu, og så lige en anden ting. Når vi afslutter, vær klar til en, som følger op. Han har kun holdt fast i én bold, målmand. Hey. Han har kun holdt fast i én bold. Alle de andre taber han. Så kom ind og følg op på det. Okay? Støt hinanden. Altså, det er tre mål, vi kan sagtens følge. Vi kan sagtens komme. Hey. Bejne har to mål for det. Bullnet, du kommer ud og får en pause. Vi lægger Kasper helt op foran. Men støt ham nu i det her, med at der skal følges op på det hele derinde. Det er ikke nok, hvad en anden dribber om. Ja, det ved jeg godt, men... Vi bliver også nødt til at starte ikke lige de første par minutter. Men det er jo ikke fordi, vi ikke har mulighederne for at rette ud af med, når vi spreder det ud, så er der altså plads derude. Så det er ikke noget, fordi det kun er nede i forsvaret, hvor vi skal være sikre på, at det lort skal bare væk. Ikke også, gutter?